Vi ved jo godt, at en fersken er blød udenpå og hård indeni. Og en nød er hård udenpå og blød indeni. Det er det som mennesker. Nogle mennesker de er så bløde indeni, at de bliver nødt til at være hårde udenpå. Og nogle mennesker er faktisk så hårde udenpå, at de bliver nødt til at være cremede og svulstige indeni. Og de her breve, det kan godt være, at de føles hårde og tørre. Men de er faktisk bløde, for det er skabt af hjerteblod og menneskers inderste følelser. Jeg hedder Jim Lyngvild, og jeg får hver dag så umanerligt meget fanpost. Hej Jim, jeg så dig på Fangerne på Fortet, og jeg synes bare, at du er monster. Smuk og dejlig. Kære og Jim, du er bare alt, synes bare, du skal vide, at jeg synes, du har nogle dejlige postkasser. Det er det lim, som får mit liv til at hænge sammen. Fanpost. I love it. De fleste tror, at en postkasse, den er hård udenpå. Men faktisk er den også blød udenpå. Og derfor har jeg brug for en postkasse, som i den grad kan følge mit skjold og gøre alt det for mig, som en lille grim postkasse, den slet ikke kan gøre. Og man kan faktisk godt sammenligne en postkasse med en superhelt. Se nu bare Stålanden. Eller et firma som Mefa. Mefa Ståland.